Velkommen til træning i Holstebro Cykelklub. God tur til alle og fuld fart derude. Det, der får børn til at cykle i Holstebro Cykelklub, det er socialt samvær, det er træning, det er frisk luft. Vi har det rigtig sjovt med hinanden her i Holstebro Cykelklub, og hvis man vil køre licensløb, jamen, så er der også mulighed for det. Man kan også bare være med for at have det rigtig hyggeligt med hinanden. Vi laver også nogle sociale arrangementer, hvor man kan mødes ud over cyklingen, hvor det er alt muligt andet, vi laver. Træning er vigtigt, men kammeratskabet er også super vigtigt. Som morfar er det jo nok mig, der har lukket hende med til træningen, og selvfølgelig bruger jeg en masse tid på det også. Men Amanda, hun startede jo her sidste uge, og hun har været ude og træne stort set hver eneste dag. Det, der får børn til at gå til cyklingen, det er masser af frisk luft, det er fart, det er action, og så en masse andre børn, der er ude sammen med den. Jeg cyklede 2 år, og jeg synes, det er mega fedt, selvom det regner. Altså, nu er cyklet. Her i Holstebro, der har vi noget, der kaldes Marens Røv, hvor der er godt med bakker, og der er mulighed for at lave intervaltræning. Det kunne være sådan et sted, vi kører ud. Det kan også være, at vi kører bare ud på et lukket område, hvor vi kan lave noget tekniktræning, eller ud på en græsplæne. En rugbybane kan være rigtig godt, f.eks. herude i Idrætscenter Vest. Sikkerhed for børnene, det er, at vi har masser af hjælper, masser af træner med, at vi hjælper hinanden og kører på lukkede ruter, men også ude i trafikken med træner.